Hej alle sammen. I dag så skal vi lave en video, og det er en konkurrence. Og jeg har min lille søster med, og hun hedder Sydam. Og jeg er 6 år. Ja, hun er 6 år. Okay, det første er, at vi skal gøre. Hvem drikker først mælk på 10 sekunder? Okay, vi har gjort det, og så har vi lavet hele tiden om. Og nu gider vi ikke drikke mere vand. Så er vi bare mælk i stedet for. Og vi har ikke så meget mælk, men okay. Jeg har mere end hende, fordi hun er meget lille. Så ja, okay. Jeg tæller til 10. 10, nej, okay. 1, 2, 3. Jeg oversker ikke, jeg vandt. Ikke mere, du spiller. Okay, du spiller ikke så. Ej, tag det. Ej, Sydam, tag det. Okay, nu går vi videre. Okay, godt. Det andet er fangleg, og jeg vandt. Ja, okay. Så det andet er fangleg. Okay, så hun skal starte, fordi hun er. Ja. Sydam. Godt. Jeg gik rigtig hurtigt. Skal man tælle til 3? 1, 2, 3. 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så, jeg vandt. Vi går herover. Okay. Kom herover, student. Kom så. Kom så, ikke mere med. Ikke mere. Jeg lover mere. Ikke mere med. Kom så, okay. Nu er du sten, saks, papir op til 3. Ja! Ej, stop. Okay, sten, saks, papir op til 3. Okay. 3, 2, 1. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Kom lige herover også. Kom så. 1-1. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Jeg har en fornemmelse af at vinde over det her. Sten, Saks, papir. Sten, saks, papir. Nej! Nej! Okay, lige meget. Sådan. Okay. Ej, jeg tager snart det der med. Drik det færdigt. Ej, stop, nu tager jeg det med. Okay, stop. Stop. Tag det med. Kom. Færdig. Få mælk på min trøje. Det er andet af hvem der først kan lade bro. Er du klar? Okay. Du skal komme herover, de skal se. Jeg hader at bruge lidt. Jeg havde også brug. Det værste. Ja. Okay, det er nemt, men jeg kan ikke lide, når man skal Hvad laver du? Jeg går klar til det. Ja, okay. Men jeg skal lige have mit strømper af. Nej. Jo. Det er sådan, jeg er god til. Ja, okay. 3. Oh my god. 3, 2, 1. Kom mig. Nej. Det var mig, jeg er der højst. Jeg falder ikke engang. Nå, men det var mig, for jeg var højst. Jeg var den højeste. Ej, kom nu. Det sidste er Amalama Lussing. Kom så. Kom. Ej, det er ikke sjovt. Ej, kom. Ej, ikke mere med. Ej, jeg skal sige. Kan du også lave en til? Kom herover. Kan du også lave en til? Efter. Okay. Okay. Amalama Lussing op til 3. Amalama Lussing. Yes. Okay, så skal vi tage det her. Amalama Lussing. Okay. Og husk, når man skal få en lussing, skal man bare altid gøre sådan her. Så går det godt. Amalama Lussing. Yes! Du skal ikke råbe, mand. Amalama Lussing. Jo, jeg har vandt. Bum! Okay, jeg håber, I kunne lide videoen. Og jeg er sådan stoppet. Okay, jeg håber, I kunne lide. Ej, stop lige. Stop. Hun er dum. Men det tog ikke. Okay. Ja, okay. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hej. Ja, jeg håber, I kunne lide videoen. Abonner mig, hvis I vil. Og skriv i kommentarer, hvis jeg skulle lave flere videoer med den her fjollede og lille her. Ja, okay. Så vi ses. Farvel.